Der var engang en dreng ved navn Hans Harald Koch. Han blev født den 6. maj 1904 på en smuk forårsdag i byen nord for København, Hellerup. Han voksede så stor og gik senere hen under navnet Hal Koch. Hal Koch besluttede sig for, at han ville have det største træ i hele kongeriget. Han plantede træet og døbte det derefter deltagelsesdemokrati. Træet voksede og voksede i takt med, at Hal Koch fik spredt viden om hans træ rundt omkring i hele verden. Træet var snart en af de allerstørste i hele kongeriget. Hal Koch ville altid være tæt på hans træ, så han lavede derfor en gynge og hængte den op i træet, fordi træet var hans største bedrift indtil videre. Deltagelsesdemokratiets grene voksede og voksede. Disse grene blev til en masse forskellige grupperinger, såsom sportsforeninger, menighedsråd, arbejdspladser, Christiania, ungdomshuset og fagforeninger. Grenen Ungdomshuset er et godt eksempel på deltagelsesdemokrati. I Ungdomshuset har man nogle mandagsmøder, hvor der bliver diskuteret f.eks. farven på væggen. Folk går ikke fra bordet, før der er blevet enighed. Der bliver taget en fælles beslutning, hvor flertallet ikke er den afgørende faktor. Det er lige efter Hal Kochs teori. Årene gik, og som vi alle ved, lever mennesker ikke for evigt. Hal Koch døde den 10. august 1963 i en forfærdelig ulykke på Grenaabanen. Selvom Hal Koch døde, lever hans teori stadig lykkelig videre, og det er folket stadig glade for. Hal Koch er blandt andet kendt for hans teori om ordet versus sværet. Ordet er repræsenteret for samtalen, mens sværet er repræsenteret kampen om flertallet. Senere hen pointerede han, at man ikke kun skal være demokrat på valgdagen, men man skal se det som en livsform og være det i hverdagen.